Når vi ønsker at lave en kundeindbetaling, kan vi vælge skærmbilledet kundebetaling eller alt 1. Og i skærmbilledet har vi mulighed for at bogføre de betalinger, der er kommet ind. Vi har modtaget 2 indbetalinger. Den første er fra Glasmesteren. Vi vælger kunden. Og her kan vi se, at vi har mulighed for at vælge, hvilken faktura det vedrører, og det er den på 5.281 kroner og 25 øre. Vi kan se, at beløbet på kunden er 5.281,25, og det er det samme i banken. Indbetalingen er foretaget til Danske Bank. Afstemningen går nu i 0, og vi kan trykke OK eller gem og ny. Vi trykker gem og ny, fordi vi har endnu en betaling, og det er faktura 22.932. Det skriver vi i søgefeltet, og straks kommer kunden frem, og den B-markerer automatisk den faktura, det vedrører. Men vi kan se, at der er en difference. Der er blevet betalt 2.719 kroner i banken. Efter vi har skrevet det, kan vi se, at der i afstemningen nu er 25 øre til forskel, og vi kan ikke længere trykke hverken OK eller gem og ny. De 25 øre kan udlignes på kurs-øre-difference, og efter at have gjort det, vil afstemningen gå i 0, og vi kan nu vælge gem og ny eller OK.